Det er en ny gud, og jeg kan ikke finde ud af at bruge den. Eller den. Jeg ved ikke, om det er en han eller hun. Oj. OP attack. Odder til undsætningen. Nej, okay, lad mig lige få et kill. Jeg har allerede et, men lad mig få flere. I need kills. Der er også en odder. Lad odderen komme væk herfra. Odderen skal købe noget. Fordi det er en oddersbolle. I stedet for åndsbolle, så det er en odderbolle. Okay. Der er en sætning! Shit. Godt lavet, for jeg var ved at dø der. Genangreb. My life is broken now. Oj. Odder til undsætningen. Nej, hvorfor tager folk mine kills? 6 kills, okay, han er selvfølgelig vi vinder, det er godt. What? Jeg brugte mit old, jeg ved ikke engang hvad oldet gør. Bum. Nu er han skildpadde. Og den der, den spryder lige alle skildpadderne slow. Wow, hvorfor kan jeg ikke få nogle kills? Jeg kan godt lide at bruge den her version. Men, det er kun mig, der laver odderen, okay? Bitch. Jeg har en hund efter mig. No. I feel so good, man. Boom. Lad fucking være med at følge efter ham, mand. Hvad fatter I? Hvad er det, I fatter? Nej! Nej. Fucking mavesnor. You're gonna be the very best. Odderen er på vej. Odderen trækker sig. Jammer der 100 år. Der er selv 100 år på min computer. Hvordan fuck kan det lade sig gøre? Så måske er kraftig med den her skærm. Okay, tag det roligt, slap af. Du er professionel spiller til det her. Siger min stolper i hvert fald. Han sagde, at jeg spiller på professionel plan i hvert fald her. Fordi jeg spiller i League. Oj. Fuck af! Mit kill. Homo. Bare dag, når jeg optager. Eller optager jeg overhovedet? Jo, jeg optager. Hej! Bedre. Okay, skildpadde! Ninja Turtles. 3 her. Jeg kommer med min odder. Nej. Fuck. Au. Hvad fuck er det? Hvad er det? Ah! Wow.
okay. Jeg var på hende. Yeah! Jeg fik personen. Jeg ved ikke om den han er. Jeg tror det er ham. Jeg tror det er han. Ja, okay, Soloman han fik en til. Odderen! Okay, fuck. Nej, du er væk! Odder! Hallo. Odderens undsætning. Okay. Kan jeg købe noget? Nej. Okay. Nede. Kill. Okay, jeg er fucking glad for at komme med ham der. 13 kills har han. Wow, jeg føler mig rigtig dårlig lige nu. Jeg er død nu, Det er det mest jeg er glad over. Dræb med det! Wow. Jeg fik en! Det har jeg sgu ikke troet. Jeg angreb bare sådan lavet YOLO ind i det hele. What? Okay, der. Okay, nu forstår jeg. Når du har den inden for den her, så er den skildpadde inden for den blå, men når den er op for den orange, så er det en odder. Ah, okay, så jeg tror bare, jeg bruger odderen, fordi den er lækker. Og lidt læk. What? Fuck, jeg er lækker, man. Jeg er så ikke lækker, man. Jeg er lækker, man. Okay. Fuck. Et odder. Jeg skal ikke blive til odder nu. Nej, hvad? Jeg er fedt. Jeg er stadig glad for, at jeg kommer sammen med ham der, men jeg vil altså gerne have nogle kills. Hvorfor fuck? Du er nu væk! Min odder! Okay, min stillbad. I'll be right back. Spider. Vi vil vinde. Nej, lad være. Ja, godt kan sige undskyld. God timing. Fuck, det vinder stort. Hvad skal der ske? Jeg optager faktisk. Like, dislike, skriv en kommentar. Jeg siger det bare nu, fordi jeg er bare ikke forberedt på at jeg optog. Jeg havde det klar til en anden video, jeg skal optage senere i dag. Så ja, jeg havde det bare lige klar ved et tilfælde. Ja. Og der kom. Nej, jeg nåede ikke. Fuck! Det er første gang jeg døde. Fik 4 kills, 1 death, 22 assist. Det er rimelig godt, synes jeg selv. Nu rykker jeg noget mere den vej i stedet. Sådan der, god vinkel. Vi ses. Der, vi ses.